Glædelig 14. december og velkommen til Chanel Notorious aktive julekalender. I dag skal vi arbejde med bagler og vi skal arbejde med balle. Jeg har egentlig taget kludene med, egentlig ikke fordi de har en funktion, men mere fordi det er dejligt at have dem under sin knæ, for vi kommer til at arbejde på vores knæ i dag. Øvelsen består af to dele, jeg viser begge dele. Kommer lige op på min knæ. Og du sørger for, at du har hoftebredde på dine ben. Og at din knæ de er under din hofte, og dine hænder er under dine skuldre. Så jeg starter her. Jeg finder balancen på det ene knæ, så løfter jeg det andet, så kommer jeg op, lige op og ned. Og sparker bagud og ned. Og op igen og ned. Sparker bagud. Det vil jeg selvfølgelig gerne have, at du gør på begge ben. 10 omgang på begge ben er 3 sæt. God fornøjelse.